Inden den her video lige begynder, så vil jeg rigtig gerne sige, at der er 43,3%, der ikke har subbet min kanal, som der ser min video. Jeg vil sætte rigtig pris på, hvis de gider at abonnere. Og lad os bare komme ind i videoen. Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave en roomtour, hvor jeg viser sådan mit værelse rundt. Og det er her bag den her dør, så lad os bare komme derhen. Okay, til at starte med, så har jeg sådan en lampe her, som den er rigtig dejlig, fordi jeg har ikke rigtig sådan noget lys oppe endnu, fordi vi jo lige flyttet over i det nye hus her. Og så har jeg et fjernsyn. Og så har jeg her, hvor jeg sidder gamer, hvor jeg har min gamerstue og min tastatur og min mus. Og sådan en dejlig musmål her, og et dejligt bord. Og så har jeg det her lys rundt om. Det er også mega dejligt. Og så min dejlige skærm også. Og så har jeg min dejlige stationer hernede. Den er også ret dejlig. Og så min høretelefoner. Og så har jeg min seng herovre. Den er også mega dejlig, hvor jeg selvfølgelig skal sove i. Den er også mega dejlig. Og så herovre i vindueskampen, der har jeg to planter. Og så sådan en Fortnite lampe her, og så har jeg sådan en Prison Break, fordi jeg vandt i 2018. Og så har jeg min skab herovre. Og så har jeg også sådan en dørstopper her, fordi det er sådan ret træls, hvis jeg kommer til at dunge sådan en dør op mod væggen. Fordi ja, det ser ret grimt ud, hvis den bliver med at dunge op, så kommer sådan en mærkelig sådan. Ja, det ser virkelig så fint. Men det var alt for den her video. Hvis I vil se flere videoer fra mig, så husk at abonnere og like den her video. Jeg ses bare i næste video. Hej hej.